til palofobia af frygten for at have en stiv tissemand. Så er alfa-drengen og ham, der ligner en familiefar fra det 12. århundrede tilbage i studiet. Præcis. In the house. Hallo, fister. Hvis du tror, du er gangster, så skal du fandme gøre noget med de slatne arme der. Og hvad fanden er det for en Indiana t-shirt, du går med? Hvis du skal stræbe efter noget dumt, så synes jeg, du skal hjælpe din sidekammerat. Han ligner min afdøde fysiklærer. Sæt i gang, drenge, så jeg kan nå at få luftet ud herinde. Hold kæft, hvor har I slået nogle ordentligt nu. Yeah, yeah. Var det et ja til, at der stang vejr herinde i min tysk lærers vaginehår? Shut up, shut up, shut up. Skal fandme ikke fortælle mig, at jeg skal holde kæft. Så retter han lige på håret, som om han er Christian Jensen. Jeg stiller nu om til den danske befolkning. Hvad har I at sige om familiefaren og Dumbo? Er de for langt ud at flyve? Ej, det er nogle dejlige drenge. De er lige så dejlige som fisk. Ej, hold op med at grine, der ligger faktisk en historie bag det. Vidste I, at Novoplego er taget for fiskemad af Novoplego? Næste gang jeg skyper med Albert og Anton, så bliver jeg sgu nødt til at spørge, om de kan lide makrel. Fucking nice! Tror I, I får meget fisse? Det var det, jeg mente med makrel. Ej, viste freder. Det kan måske godt være, vi er på vej derhen af. De smager lidt af toast. Jeg brændte engang min læbe på en skinke toast. Det gjorde fucking nas. Og gerne være personlig underholdning til min næste fest. Alberte, jeg ved hvad du er ude efter. De er nogle stramme bananer. Ja, som jeg har sagt masser af gange, så er vi nok på vej derhenad. Jeg synes, de er to flotte drenge med en virkelig god humor. Ej, Dumbo, kan du så opføre dig ordentligt? Ej, du skulle cool nok, Albert. Jeg kan også godt lide makrel. Hvad er det? Hvad er det lige for et navn? Undskyld mig, men hvad hulerne holder Al-Jajji for et navn?